Nu bliver det en lille bitte smule langhåret. Jeg vil gerne, gerne lige prøve at forklare, hvad, hvordan jeg egentlig registrerer de her skader. Der bruger jeg noget, der hedder Abbreviated Injury Scale, som er lavet til at egentlig registrere skader ved trafikofre, og så er det blevet modificeret en lille bitte smule. Ham, der ligger her, det er en person, der er blevet udsat for skud, og for hver enkelt skade, han har der, der kan man faktisk lave en kodelinje. Her er der bare lige tre eksempler, der er taget med hos ham. Han havde mange flere ham her. Den første hedder 41601.1, og så kommer der nogle tal bagefter, men, men de første tal her, det fortæller mig, at vi er i brystkassen. Et tallet derefter, det fortæller mig, at det er noget med huden at gøre. 60, det fortæller mig, at det er et eller andet, der er gået igennem huden. I det her tilfælde er det enten knivstik eller skudsår. Det får vi at vide lidt om lidt. 01, det er ikke så vigtigt her. Og så punktum 1 er ret vigtigt. Derefter punktum, det fortæller noget om, hvor, hvor træls den er skade. Det går fra 1 til 6. 1, det er en lille bitte smule træls. 6, det er noget, man faktisk vil dø af. Man ikke vil kunne overleve. Så fra 1 til 6. Så kommer der 02, det fortæller os, at det er på venstre side af kroppen, 70 fortæller os at det er på forsiden af brystkassen så nu er vi på venstre forside af brystkassen 80 fortæller mig at der er skudt med at han er ramt af, at det er en skudnation og det fortæller mig faktisk også at der er skudt i nogenlunde tæt på men øh, våbnet har ikke været inde og røre øh, huden og, øh, men nogenlunde tæt på, og så 1110 det fortæller mig at den skudkanal der er der den går bagud, den går til højre en andens opad, og at projektilet det er røget ud af personen igen så man kan ikke finde et projektil i ham her, fra det her skud, i hvert fald. Så den næste, 44-16-03-3, ja, 3 efter punktum, det er sådan rimelig træls, det er, at der er hul i en lunge. Det er jo noget, man godt kan overleve, men det er, det er træls. Og så den sidste, 44-10-12-5, det fortæller, at der er et hul i hjertet, og det er rigtig, rigtig træls. Så det er en 5'er. Men det er ikke så træls, at man ikke godt ville kunne overleve det, hvis man blev opereret. Ja, så det er baggrunden for, hvordan man kan registrere det her. Nu er det tid til at kigge på resultaterne af de forskellige studier, og jeg vil starte med resultaterne for Tatar studie nummer 1, som omhandler drab sådan overordnet, og måden man viderebringer de her oplysninger på inden for min verden og alt muligt andet forskning, det er ved at man laver de her videnskabelige artikler, det er artikler fuldstændig ligesom artikler i Alt for Damerne eller Nyt om din kat. Øh, bortset fra, at her er det læst igennem af øh, nogle fagfælder, øh, som så øh, anonymt øh, bedømmer det. Øh, og øh, ja, rejser en masse kritik, typisk af det, man har skrevet, og øh, skriver om, at øh, det her kunne du have gjort bedre, og sådan og sådan, hvorfor gør du ikke sådan og sådan. Og så retter man det lige så stille til af flere omgange, og så bliver det så til sådan en artikel, der bliver publiceret, altså udgivet. Øh, den første er, den hedder Homicide in Denmark, 1992-2016. Det er drab i Danmark fra 1992-2016, til 2016, og omhandler jo, som sagt, sådan det overordnede omkring drabene, men især øh, i forhold til, hvordan man kan bruge det inden for retsmedicin. Og den er sådan tænkt til at den basis for de yderligere studier, der nu skal være. Og den her kan faktisk kendes gratis. Der har min, mit institut valgt at betale for, at den kunne være gratis for andre at få fat i. Det koster en masse penge, så de andre artikler bliver formentlig ikke sådan. Så du kan bare søge på Homicide i Danmark 1992-2016, og så altså eventuelt på mit navn, så skulle den komme frem. Det står også her et eller andet sted, tror jeg nok, hvordan man kan søge ind på den. Og så kan du sidde i ro og mag og læse det, eller bare nyde figurerne. Det er de samme figurer, der kommer her, men jeg har så forsøgt at oversætte dem. Den første figur, jeg godt kunne tænke mig at vise, det er simpelthen bare et Danmarks kort, som I nok godt kan se. Der står lige på, hvad de store byer hedder på engelsk, for lige at gøre det lidt fint og her kan du så se, hvor mange mandlige og hvor mange kvindelige ofre der er. Og jeg tror måske, det snyder lidt. Jeg tror, at den røde går lidt nemmere igennem end den blå. For det er faktisk sådan, at omkring to tredjedel af ofrene, det er mænd. Det er de blå prikker. Og omkring en tredjedel, det er kvinder. I den her 25-årige periode, der var 1417 Drab 1.417 drab. Det kan godt være, at der ikke er mange drab i Danmark, men det er alligevel mange mennesker, der mangler fra verden i dag, fordi de er blevet slået ihjel. Og det alene gør jo, at det er noget, der er værd at beskæftige sig med. For der sidder jo en masse afledte ofre og det her, det er jo ikke kun dem, der bliver slået ihjel. Det går ud over, det går jo i høj grad ud over deres pårørende. Det går også ud over de pårørende til den, der har slået personen ihjel. Så det er bestemt et problem, der er værd at beskæftige sig med. Jeg har ikke lige tallet med her, men man skal også lige kigge på et gennemsnit antal drab. Det var 56,7 om året. Det vekslede fra 29 til 78. Der kommer nogle figurer lidt senere, der viser noget omkring udviklingen i drabene over de her 25 år. Og som I nok allerede ved, når I beskæftiger jer med coronavirus ude i verden, så det giver det egentlig ikke så meget mening at snakke om det i absolut antal kun, at man skal også se det i forhold til befolkningens størrelse. Så det er det, vi kalder rater. Og det var sådan, at der i den her periode, der blev der slået 1,05 personer ihjel per 100.000 i befolkningen per år. Altså for hver 100.000. Person. For hver 100.000 af befolkningen, så var der omkring en, der blev slået ihjel om året. Og i Danmark har vi 5,5-6 millioner indbyggere, så kan man lige regne efter, hvis man har lyst til det. Og der var jo naturligvis flere mænd end kvinder, for den procentuelle fordeling. Når man skal kigge på det så skal man altså også kigge på alt og alt muligt for at regne en risiko ud. Hvad er risikoen for, at jeg bliver slået ihjel, og ens livsstil i øvrigt? Når du kigger ud over det, så kan du godt se, at det hele klumper sammen. Der hvor der er nogle byer, København, Odense, Aarhus er nemmere at se. Jeg kan også sagtens se Aalborg, Frederikshavn. Jeg kan se Hobro, jeg kan se Randers, jeg kan se Esbjerg, så er jeg ikke så god til byerne over på Sjælland. Jeg kan i hvert fald se Svendborg på Fyn, og jeg kan se Næstved og Roskilde. Det er jo simpelthen fordi øh, i byerne der bor der mange mennesker, så jo flere mennesker øh, der bor, jo større er risikoen for at, øh, at der opstår drab øh, blandt de mange mennesker. Det giver sig selv. Så derfor skal man også regne ud på de her med de her rater, altså i forhold til hvor mange indbyggere der er et sted, for, for at sige noget om, hvor, hvor, hvor stor er risikoen for at blive, at der er en, der bliver slået ihjel i en 25-årig periode, hvis man baserer sig øh, på de her tal. Øhm, Ja, og det er faktisk sådan, når man går det efter, så er det noget større i de store byer. København har den højeste drabsrette, også den højeste drabsrette, det vil sige set i forhold til indbyggertal. Og der er, der er mange grunde til det, med det er noget, man ser verden over, at jo større byer bliver, jo større bliver drabsretten også. Og det, er, det har noget med sociale kår at gøre, og mere risiko for, at man færdes ud på gader og stræder og kunne blive stukket ned. Bandeaktivitet, kriminelle miljøer er nok lidt mere koncentreret i. I de her store byer. Ratterne er også højere i de andre større danske byer. Det er bare mest tydeligt i København så er der nogle mindre steder, hvor der også kan være ophobning af drab, og det er simpelthen bare et ganske almindeligt statistisk fænomen, at øh, lad os sige, vi har 100 byer med hver 100 indbygger i, så vil der være en stor spredning på dem. Det er klart, hvis der i en enkelt by kommer drab, så vil retten være kæmpe, kæmpe høj i den lille by, mens i de byer, hvor der ingen drab var, der vil så være en helt lav en rette på 0, så der ser man sådan en stor spredning. Så det skal man lige huske, når man kigger på de her ting med retter, når man er nede i nogle små tal. Det samme med coronavirus for tiden. En lille bitte by kan godt være meget, meget hårdt ramt, hvis, der bare er en, hvis man ser på retterne, hvis der bare er et enkelt tilfælde. Så det vil jeg lige have med. Hvis man kigger på udviklingen i antallet af drab per år over den her 25-årige periode, så kan man se her på den sorte kurve, at det går op og ned fra år til år. Men den sådan generelle trend det er, at det går nedad. Den grå linje der er lagt på det er sådan en slags statistisk model, man har lagt ind over det, der hedder linjer regression, hvor man sådan prøver at finde den pænest mulige kurve og kigger lidt på, hvordan passer den her kurve, eller hvordan passer de her tal med sådan en generel udvikling. Og det bliver så kørt igennem noget statistik, og der får man så et bud på, om om det er et reelt fald, eller det er bare et udtryk for tilfældigheder. Og det her det, det er helt sikkert et reelt fald, det er ikke kun nogle tilfældigheder. Men hvad det lige, hvad det lige for, forårsager det, det kan jo så være svært at vide. Der kan være flere forskellige grunde til. Og det er blandt andet noget det at kigge på i studie 3 og se, kunne man antage, at bedre lægebehandling har haft nogen betydning. Så er der den blå og røde kurve. I midten af den blå kurve, det er de mandlige ofre. Ja, der er to tredjedel mandlige ofre og en tredjedel kvindelige ofre. Begge dele, eller for begge køn falder det, men med variationer fra år til år selvfølgelig. Jeg ved ikke om du kan huske de officielle tal, der, der så det ud som om i noget politistatistikken som om der kom en, en stigning igen øh, hen øh, op i, i, øh, i tierne. Øh, den er har ikke, når man kigger på det her, det må simpelthen være et udtryk for at det var en, øh, en dårlig øh, statistik der var der måske. Øh, de her tal de ligger sådan en, en lille bitte smule over øh, det øh, vi får ud fra dødsforsæs øh, og det, det skyldes jo at man øh, så vene, jeg nævnte, at man ikke altid får alt med når man øh, laver dødsattester. Der kan være sager, hvor man er i tvivl om det drab eller ej, og så sætter man kryds i uoplyst dødsmåde, og så kommer det ikke med i de her drabstatistikker. Men alt er et øh, fald i absolut antal, og hvis man kigger på rater, det har jeg ikke lige med her, men befolkningen er steget, så raterne falder selvfølgelig også. Nu bliver det spændende. Her er opgørelsen over, øh, hvilke metoder, der har været anvendt i de her 25 år, og ja, her er de fire hyppigste metoder. Skarpvold, skud, stumbold, kvælning. De står til sammen for 95% af drabne. Så er der en gruppe med 4,9% med andet. Det kunne være sådan noget som skubben ud fra høje bygninger eller påkørsel med køretøjer eller brand eller lignende det hyppigste, det er skarpbold. og hvis vi tænker tilbage på den tidligere undersøgelse fra 1946 til 1970, så var skarpbold øh, ikke særlig hyppigt. Jeg mener, det var omkring... Øh, var det 9 procent? Jeg tør ikke gå tilbage og kigge, men øh, i hvert fald øh, var det ikke så mange dengang. Og det ved man, det er steget op igennem 80'erne i Danmark og egentlig i øh, hele den vestlige verden. Det er lidt at gøre med, øh, hvor mange unge mænd, der har været ude på gader og stræder og har båret kniv øh, blandt andet. Øh, Ja, og øh, ja, det, er en, det er en lang historie, øh, øh, som jeg egentlig ikke har 100% styr på, øh, hvorfor øh, det egentlig er, at øh, man så øh, den stigning. Men, men i hvert fald øh, betyder det noget, at der har været mange unge mænd ude med, med knive. Øh, Skud er også forholdsvis hyppigt, men jo slet ikke lige så hyppigt, som, øh, øh, som i lande med mange våben. Det kunne fx være USA. Øh, der er rigtig mange, der bliver øh, skudt øh, der. Øh, stum bold. Og kvælning, øh, det er jo noget, der ikke kræver sådan øh, nødvendigvis specielle redskaber, øh, så det er noget, der sådan burde være. Øh, øh nogenlunde lige til at komme til at gøre, hvis omstændighederne ellers var der. Ellers så vil man jo sige, at sådan noget som skud, det vil jo kræve, at man har adgang til et skydevåben. Det er jo så det, der gør, at der nok ikke er så mange i Danmark alligevel af dem. At skarpvold er så hyppigt, det er måske ikke så mærkeligt. Vi har alle sammen adgang til køkkenknive, der kommer noget lidt senere om, at det nu nok er køkkenkniv, der især bliver brugt. Så det er egentlig ikke så underligt, og det er, jo, det er jo, skide farligt at stikke hinanden med kniv, så man ender også med at dø af det, mens hvis man banker hinanden, så er det ikke altid, man lige dør af det. Hvis du lige lader blikket falde ned over kurvene her, så kan man se ude til venstre, der er der nogle røde dele, og så er der ude til højre nogle blå dele, og det går, som der står på kvindelige ofre og mandlige ofre. Og hvis du bare gør dig lidt skildret og ser cirka, hvor mange der er, så kan du godt fornemme, at der er to tredjedel mandlige ofre og en tredjedel kvindelige ofre. Og det gælder egentlig på stort set alle drabsmetoder, i hvert fald skarpvold, skud og stumvold, mens ved kvælning, der er det lige omvendt. Og så er der andet, der det er det med at lige lidt fordelt. Det har nu nok, ja, det har, det har meget med, med at gøre, at det er en meget lille gruppe, tænker jeg, og en meget blandet gruppe. Men ellers, hvis man lige kigger på kvælning, hvorfor er der flere kvindelige ofre end mandlige ofre? Det kan du lige tænke over et halvt sekund, eventuelt pause og tænke over det i længere eller flere sekunder. Kvælning det er jo øh, de hyppigste former for kvælning, traumatisk kvælning, kalder vi det i retsmedicin. De hyppigste former, der bliver brugt i forbindelse med drab, det er kværkning. Det er det, man kalder, øh, man kan også kalde det man manuel strangulation. Det er, hvor der bliver brugt hænder, arme, en sjælden gang ben, til at klemme omkring en hals. Det er nu nok en af de hyppigste metoder inden for det. Det andet, der ellers er, det er omsnøring, som vi ser ved drab. Det hvor man øh, Ja, den klassiske fra krimifilm, det er jo en øh, nylonstrømpe, det kan være alt muligt, ledninger eller andet. Øh, øh, der er sket en stigning i, eh, måske ikke i Danmark, men på verdensplan i antallet af drab med USB-laderledninger. Øh, det er jo fordi, det er det, folk har øh, øh, ja, i hånden, øh, man nemt kan få fat i. I gamle dage, der var det nu nok øh, sejlgarn, som alle gik med i lommerne. Øhm, når man skal kvæle en person, så kræver det, at man har fysisk overskud, og generelt set så er mænd øh, stærkere end kvinder har større fysisk overskud. Hvis en mand forsøger at kvæle en anden mand, så ender det nok ud i noget andet, øh, enten drab ved stumvold, eller hvor der bliver brugt nogle våben, eller, eller måske bare de går hver til sit. Øh, I øh, den her kønsfordeling ligger der faktisk også ved kvælning, at en del af offerne for kvælning er børn. Og ved drab på børn i den her periode, der er der ikke kønsforskel. Så det er sådan noget, der kan gå ind og have betydning for, hvilke metoder, der bliver brugt i forhold til hvilke køn. Hvis jeg var dig, så ville jeg nu sidde og tænke, øh, kan vide, hvordan de her metoder... Øh, antallet ved de forskellige metoder, kan vide, hvordan det udvikler sig over tid. Nu er jeg ikke dig, men nu har jeg plantet det ind i dit hoved, så det er det, du tænker på. Så nu går jeg videre til det næste slide, der viser ja, først den, der I har set før, med at der er et sådan generelt fald i antallet af drab per år i Danmark. Hvis du så kigger ud til højre, så kan du så se for de forskellige metoder. Nederst er der skarp vold, og så kommer der skud, og så kommer der stumvold, og så kommer der kvælning. Den andet har jeg ikke lige taget med, fordi det var så få, at det ikke giver mening at kigge på en udvikling. Og igen, hvis man kigger på den grå linje, så ser det ud til, at der er et fald, og det er testet statistisk, og det er også et fald, som ikke bare er et udtryk for almindelig variation. Så der er et fald på alle metoder. Det kunne jo godt få mig til at tænke på, at der er et eller andet generelt på spil. I, i omkring det her med udviklingen i antallet af drab. Det er ikke fordi, at alle skydevåben er forsvundet. Det, det vil øh, antallet af drab med skarp jo ikke falde af. Jeg tænker, at mængden af køkkenknive er nok nogenlunde konstant øh, eller muligvis øh, let stigende. I takt med flere og flere kokkeprogrammer, så får man skarpere og skarpere knive. Det er nu nok ikke antallet af køkkenknive, der øh, regulerer antallet af drab. Øh, vi er mange, der afholder os for at begå drab, selvom vi har masser af køkkenknive. Øh, Ja, så et eller andet generelt, og noget af det, som jeg har nævnt flere gange, jeg vil kigge på i det tredje studie, og jeg håber, jeg når at få tal med, inden at det her det skal være gjort færdig. der vil jeg prøve at kigge på, hvad kunne man tænke, at lægebehandling bedre og hurtigere, lægeskadebehandling, det faktisk har en betydning. Man kommer hurtigere på sygehuset, så man faktisk ikke dør af det, men det bare ender med at være noget vold. Så generelt så har der været en stigning i antallet af volds, Anmeldelser gennem tiden, men det er fordi man er mere, mere vild med at anmelde, det er ikke nødvendigvis udtryk for et reelt stigning i mængden af vold. Der kan man kigge på, hvor mange kommer der ind på skadestuen med følge efter vold, og der er altså ikke den samme stigning, som der ses i anmeldelserne. Men generelt et fald på alle de hyppige metoder, som, består, som står for 95% af alle drabene. Hvis man kigger på hvor mange der er blevet slået ihjel i forbindelse med hver enkel drabsepisode, øh, så kan man se øh, på figurerne her, at øh, ja, jeg kan lige forklare ned til er den øh, jeg viste før øh, med øh, hvor mange der var totalt, og så er den så delt op i to forskellige en med øh, drab, hvor der kun var et offer der døde ved øh, ved drabsepisoden, og så øh, og øverst øh, antallet af, af drab, hvor den person, øh, der bliver talt med, er dræbt i en episode, hvor der er mere end et offer, øhm, Og der kan man se, at øh, ja, der er et fald for både, både i antallet af ofre øh, med et offer, øh, men også i antallet af, af ofre fra drabsepisode, hvor der er mere end et uh, drabs offer. Øhm, og begge øh, fald holder også sådan rent øh, statistisk øh, set. Øh, der er væsentligt færre øh, Ofre, øh, omkring lige knap 12% af ofrene, blev slået ihjel i episoder, øh, hvor der er mere end et drabsoffer. Hvis man sammenligner med den undersøgelse, der var fra 1946 til 1970, der var det omkring 25% af drabsoffrene, der døde i episoder, hvor der var mere end et drabsoffer. Øh, langt de fleste af de her drabsepisoder, hvor der er mere end et drabsoffer, offer, det er stadigvæk inden for familien, sådan var det også i den gamle undersøgelse. Der er enkelt drabsepisoder, hvor det ikke er noget inden for familie, hvor det har noget med kriminelle miljøer at gøre, men langt overvejende er det inden for familien, det er en forælder, typisk en far, som slår et barn, og eventuelt en ægtefælde ihjel, eller flere børn. Og Ja, det kunne godt se ud som om, at det måske er ved at stabilisere sig det her med med, med drab med med flere ofre per drabs episode. Det er nok svært at forestille sig, at det helt skulle forsvinde. Hvis man kigger på aldersfordelingen af drabsoffrerne, så kan I se her, så får man faktisk sådan noget, der ligner et vindblæst juletræ. I kan se, at langt de fleste af offerne er mænd. Det vidste I godt, fordi jeg fulgte med. To tredjedel af offerne er mænd, og en tredjedel af offerne er kvinder. Og ja, i den her figur, der har man de yngste ofre nederst, og så de ældste øverst. Og det starter ud med sådan en basis med rimelig mange ofre fra 0 til 4 år, og det dækker over, at der især er mange i det første leveår, der, eller en del ofre, der er slået ihjel i det første leveår, og det har lidt at gøre med, at man kan blive slået ihjel lige umiddelbart efter føsten. Det er en gruppe af drab, så kan man blive slået ihjel i forbindelse med noget børnemishandling, mens man er helt lille og måske ofte tæt omkring tidspunktet Øhm, og så ellers er der sådan en rette øh, drab, øh, som man ellers også kan se rammer her. Så der er sådan flere grupper i den her øh, helt unge aldersklasse. Og det kender man fra andre studier også. Det er sådan, og, øh, som du nok kan se, så er der ikke rigtig kønsforskel på, på offrene, når det er børn. Og det nævnte jeg også lige øh, kort vejt før. Man kan lave noget statistik på det øh, her, og der er, der er altså ikke forskel på de her børn. Øh, der er simpelthen for få ofre til, at den forskel, der er, den øh, kan øh, tilskrives andet end øh, bare tilfældigheder. Og ellers så begynder der jo at komme flere og flere ofre, når man kommer op i voksenalderen, og det kender man også fra andre studier. Det er meget almindeligt. Det er der, man begynder at dels have samliv, og dermed samlivsproblemer, og de, det vold, der kan følge med der. Folk begynder at drikke, tage stoffer unge mænd synes, at de skal blære sig over for hinanden og ender med at komme op og slås. Så det er ikke helt så usædvanligt. Hvis man kigger på den her periode, så er omkring 67 procent af offrene er i aldersgruppen fra 25 til 64. Og det er markant forskelligt fra den tidlige undersøgelse fra 1946 til 1970, hvor 42 procent af offrene faktisk var yngre end 15 år. Så det er en kæmpe ændring, der er sket siden da. Og det er det, jeg har været inde på før med, at der var flere drab i familierne med bygas, der indeholdt giftig kolilde. Så det, det er forklaringen på det, at de er forsvundet nu. De fleste ofre var mænd, to tredjedele, og en tredjedel var kvinder. Hvis man så kigger på gerningspersonerne, så er det jo interessant, hvordan det hænger sammen. Jeg tror ikke, det overrasker nogen, hvis jeg fortæller jer, at langt de fleste gerningspersoner, det er mænd. Her kommer der lige øh, en øh, figur med aldersfordelingen. Øh, nu er det antaget lidt mørkere nuancer, det får for lige at indikere, at her kigger vi altså på gerningspersonerne, gerningskvinder og gerningsmænd. Og det her, det er ikke for alle drabene, det er for de drab, hvor der er en øh, gerningsperson. Det vil sige, de drab, hvor der er flere gerningspersoner, de er lige filtreret fra, men den fortæller et meget, det giver et meget godt billede på det, det her øh, 9 ud af 10 gerningspersoner er gerningsmænd, og det er nok også derfor, vi oftest kalder det gerningsmand, når vi taler om drab, sådan helt generelt, og det kan være, at jeg falder i at komme til at sige det. Det er ikke, fordi jeg mener noget dybere med det. Det er simpelthen bare en dårlig vane, og jeg synes, at gerningsperson, det lyder sådan lidt mærkeligt. Hvorfor er det så... Øhm det kan man jo tænke over, det er jo ikke usædvanligt. Det her, det er sådan her over hele verden. Det er simpelthen mænd, der slår mest ihjel. Det er mænd, der laver mest vold. Det er mænd, der kører mere, mest spritkørsel. Det er mænd, der gør alt dumt i hele verden. Jackass består udelukkende af mænd. Så det har noget med det at gøre, at mænd opfører sig simpelthen anderledes og mere aggressivt og tænker sig ikke så meget om, som kvinder gør. Det må være den korte forklaring på det simpelthen. Øh, og det gør jo, at hvis man skulle prøve at kigge lidt på noget øh, forebyggelse, og det skulle det her jo gerne måne ud i, øh, ikke at jeg nødvendigvis skal ud og gøre det, men øh, at andre kan tage det op, øh, så er det jo et meget godt... Øh, øh, det er jo et meget godt sted at starte, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan hjælpe de mænd, så de ikke slår nogen ihjel. Jeg tænker, at de færreste har nok lyst til at slå nogen ihjel, hvis de virkelig får den hjælp, de gerne kunne have brug for. Det er jo en nødsituation i et eller andet omfang. Så hvis man på et tidligt tidspunkt kunne hjælpe folk til ikke at gå og slå ihjel, så kunne det da være rigtig, rigtig fint. Jeg har ikke nogen bud på det lige nu og her, men det kunne være et godt sted at starte, tænkte jeg.